Det er larm med nerve. Altså, det synes min mormor ikke. Jeg har en meget stor fascination for de mørkere sider af livet. Jeg synes overhovedet ikke, det er melodisk. Jeg kalder det ikke musik, jeg kalder det støj. Det siger mig ikke noget, simpelthen. For dødt. Der må jeg sige, altså der må man da have respekt for det her band, fordi der er sgu knald på. Aarhus er berømt for at udklække store navne inden for musikken, men den aarhusianske musikscene er meget andet end Gnags, TV2 og Thomas Helmig. Det er gruppen Ildisposed et levende bevis på. De er på kort tid blevet et af landets førende death metal bands. Hvad synes du om death metal? Om hvad for noget? Death metal. Død metal? Det kender jeg ikke noget til. Aner det ikke. Death metal-genren får sit kommercielle gennembrud i slutningen af 80'erne. Det er amerikanske bands som Obituary, Entombed og Morbid Angel, der for alvor når ud til et stort publikum. Death metal-genren er mest kendt for sine satanistiske tekster og symboler. Orkestrene stræber efter det ekstreme i musikken. Teksterne handler typisk om død, satanisme og vold. Jamen, jeg tror, det er for destruktivt for mig. Både lyden og altså musikken i sig selv og mange af teksterne siger mig ikke noget. Jeg er lykkelig befriet fra arbejde. Jeg har været bistandsklient siden barnsben, og har det fint med det, altså. Så det er ligesom, hvad jeg beskæftiger mig med. Det bare vælte rundt, feste. Aarhus-gruppen Ildisposed har eksisteret siden 1991. Bandet består af 5 unge midt i 20'erne. Efter en række demobånd udgiver bandet i 1993 deres første CD, der samme år bliver den bedst solgte death metal CD i Danmark. I juni 1994 udkommer deres seneste CD, Return from Tomorrow, der får fine anmeldelser flere steder i Europa. Det har bare fungeret hele vejen. Alle kan lide det, ikke også? Det er ligesom om alt, hvad vi rører ved, ikke også? Selvom vi selv synes, det er lort og pis og bræk og røv, så bliver musikken fed, altså. Vi tænker ikke over det, vi laver. Vi laver det bare. Det er jo utrolig unuanceret. Altså det er unuanceret musik, ikke også? Det er aggressionen, det handler om. Altså det er den udladning, det handler om. Altså live er der simpelthen noget om, der handler det om bare at komme af med en eller anden energi, som man sidder og brænder ind med på en eller anden måde. Men alt, hvad der ligger indimellem det, altså sådan mere nuancerede budskaber og melodi og sådan nogle ting der, det bliver totalt, altså det er en damptrumle for mig. Ja, så vores musik er jo meget dyster, og vi prøver ligesom ikke at spille teknisk, men mere at skabe en stemning af ren ondskab, hvad til tider også lykkes os meget godt. Og så samtidig kombinerer vi det så med meget pæne sider, for ligesom at lade de to ting mødes. Vi nakkede af ishockey, mand, og jeg festede. 5 Rødovre 6-3, haha. Ha! Sådan en Brian-sport. Brian-sport? Hvad spiller du måske i dit fede fjæs? Jeg spiller trommer. På trods af, at Ildisposed kun har eksisteret i 4 år, har de allerede skabt sig et ry som et af Danmarks mest brutale death metal-grupper. Det gælder både på og uden for scenen. Den voldsomme opførsel har betydet, at bandet er blevet blacklistet på flere danske spillesteder. Nogle steder har vi selvfølgelig kastet med flasker og smadret nogle døre og sådan, og der er nogen, der har slået på folk og sådan, hvor det har været lidt voldeligt. Og andre steder, der har det ikke været vores skyld. Der er det simpelthen fordi, at hele stemningen omkring os, den bliver pisket op, fordi at hey, Ildisposed, de sidder deroppe. Nu skal vi bare op, ikke også? Og de er helt vilde. Nu er det hele bare pik og patter og bajer, og nu skal vi bare smadre et eller andet. Og så lige pludselig, så er der bare 100 mennesker i et værelse, der er måske 20 kvadratmeter, og så bliver det hele bare smadret. Og det er jo selvfølgelig på grund af os, men vi har ikke gjort det, altså. Vi var der bare. Og så stemningen blev pisket op. Men jo, vi har smadret en del steder. Selv, sådan helt i egen høje person. Det er også vores image, altså.
sige, at dødsmetalbranchen bliver gjort til en masse, som den ikke er, fordi de fleste af dem, det er bare nogle sovs- og kartofler-typer, der går hjem til deres medisterpølser, deres kakkelbord og deres tv. Altså. Sådan er jeg nu engang ikke. Det skal jeg vel have lov til. Men jo, nej, jeg lever nok pænt udmærket op til fordommene. Passer mig fint. Eller der var ikke noget, der kunne bekymre mig mindre. Fremtiden tegner lys for det hårdt slående Aarhus Band. Filminstruktøren Lars von Trier har bedt bandet om at levere noget musik til den næste omgang af tv-serien Riget. Desuden skal de i gang med at indspille materiale til deres kommende CD. Altså selvfølgelig kan vi drive det til et eller andet ud over det, vi er i gang med lige i øjeblikket, så er det selvfølgelig bare fint, men jeg gider sidde og knibe for. Problemet er med denne musik, at den skal blive mere og mere ekstrem for at ligesom, tilfredsstille det der behov, der er for at gå altid et skridt videre, lidt hurtigere, lidt vildere, lidt mere beskidt og så videre. Og der har jeg svært ved at se, hvordan man kan komme videre nu. Spiller du stadigvæk death metal om 10 år eller 5 år? Nej, det kan jeg garantere dig. Helt sikkert, jeg ikke gør. Hvad laver du så? Sikkert. Hvad laver jeg så? Godt spørgsmål.